Nu ved jeg, hvor de afhængige har det. Ved jeg, hvordan jeg er som en meget besparelig beboer af det der sådan, til, speed potions har det. Åh, ved du hvad jeg gør? Seriøst, ved du på det? Det er fucking tændt. Nej, det er nøj! Nej! Nå, men jeg kan også sige, wow. Douchebag! Min potions! Yes! Jeg nåede det. Jeg var ved at sige, jeg er ikke det sværeste rum. Er der en anden vej ned? Der er en kæmpe snemand. Hva? Nej. Wait. Min potions! Nej, jeg kan ikke komme her til min potions! What? Det... Oh, for sjov. Dig, man. Smut. Let over. Giv mig nogle potions! Jeg skal lige tjekke mit server. Jeg er ikke afhængig. Du kunne bare godt dine potions. Ja, mange af dem. Åh, der er æg. Oh, DØØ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 
nu kommer jeg i. Jeg synes, det er jo... Hvorfor løber du så langsomt her? For gammel, du kommer ikke op på mig. Den, der kommer først, det er den der, den, der vinder. Min fælger kom! Hvad er det, det er fælger? Ej, jeg mangler en! Ej! Åh! Ej! Nej, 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 nej! Nej, det sker der bare ikke, det der. Paul Jones! Nej, nej, au! Jeg faldt bare lidt. Au, det gør os. Wow! Ej, jeg blev nødt til bare... Jeg var rigtig glad for, at du sådan kigger og tænker, åh, du laver ballade din din navn. Jeg tjekker, hvordan du ville sætte på. Så har jeg hørt, så du var i middag, og du var kom. Åh, hvad det... Okay, hvad var det? Nej, for... Jeg prøvede ikke at tage... Har du seriøst bare alle cookies af din, jo? Cookie! Åh, det er så godt, det. Okay, hvad er det? Ja, okay. Lad os se, prøv at se, hvad det er. Ej, tak. Skrid! Lad os se, hvad det er. Jamen, se, jamen, det, prøv at læse det skilt, der står derude, så. Jeg stiller mig hernede imens. Jeg står der ikke. Trudelig. Skræmme et eller andet lorte web. Jeg kan ikke se det, jeg ved det. Hvad er det værd? Nå, hvad er det? Hvad er det værd? Du skal ikke slå mig med det der. Banker jeg fast. Du må ikke slå mig. Du må ikke slå mig med en fucking diamond sword, mand. Starter der hjem. Hvordan kom ned, så? Nej, der er webbet! Den lul! Rød ikke! Oh no. No, jeg kan ikke se det næste. Jeg kan ikke se det næste. No. Jeg har slet ikke godt af det her. No. Nej, jeg vil ikke. Jeg har ikke godt af mod mig. Nej. Der er ikke noget web. Jeg kan ikke se det. No. Du blev åbnet. Au, det gjorde ondt. Hey, jeg tror, det er det her, Niel. Nej. Hey, hvad står der her? From here, step by step. Jeg kan flyve. Jeg kan hoppe. Åh, for fanden. Jeg spawner helt herinde, lul. Og nu skal... Nå, så skal jeg op igen, ved du hvad? Det gider jeg ikke. TP... Nej, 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 nej! Jeg losser dig ud over lige snart, du kommer. Jeg losser dig ud over. Så er det den her kamp, hva'? Okay, du har golden her. Åh, damn it! Ej, det er ikke fordi, jeg kunne TP med det samme, og bare... Ja, nej, nej. Åh, kæft, mand. Nej, nej.
Den er... Det var meget mere guld efter det. Vi skal bruge dem. I don't care. Ja, nu ved jeg godt, hvorfor vi skal bruge dem. Det kommer hurtigt ned her. Det ved jeg godt. Vi skal bruge dem. Der. Ja, vi skal bruge det, HP. Ja! Nej! Det er ikke fordi, jeg... Jeg var bare... Jeg står bare og gråder med det så. Yes! Okay, der er måske rimelig langt der. Hey, du døde hey, er det vand, det der? Jeg ved ikke, om det ikke fordi den ikke har refreshet, eller der ikke er mere her. Jeg tror bare, det er fordi, den ikke har refreshet. Ja, jeg bliver nødt til at bruge din hjælp. Du skal lige afkode noget for mig. Det hedder landskabet. Nej, det kan jeg ikke. Der er du kan få et golden apple her. Fat de andre, du havde. Oh no, you're dead. Hvad kommer man videre herfra? Ah, det er noget. No. Oh, bob. Jeg tænker, hvor fuck ramt det, ikke? Jeg vil hellere være det i den anden side, når der tæller på jorden. Jeg kan godt lige overleve det fald, kan jeg ikke? Ja. Jo, jeg kan. Ja! Der var flere golden apples længere hernede, Lund. Ej, godt hørt. God historie. Hallo. Ja, du... Nå, jeg har ikke noget slå med det her, men jeg skal være. Jeg skulle have taget det fucking boom der lå på jorden før, men... See ya. Jeg skal fandme væk herfra, det er helt sikkert. Nå. Jeg ved ikke, hvor fucking vi skal hen. Jeg tror, vi skal have noget. Ja, du kan godt droppe det der. Nå, får du prøve at se? Det er køkken. Ja. Vi var inde i vasken. Ej. Det føles helt unaturligt, det her. Ja, så kig over. Det er helt sindssygt. Jeg kan løbe ned ad køkkenet. jeg falder nu! Det var der, hvor lortet bare faldt ned i fjeset på dig. Ja. Det var for fedt. Okay, det er fandme forvirrende, det her. Fandme nice lavet. Ja, det er mega awesome. Du siger på Tinder, du sådan gerne vil vide, ikke? Du ved sådan lige hurtigt. Nåååh. Så hvis jeg hader det her sted her. Kæft for noget, var vi nede i køkkenvasken? Lige hurtigt. Åh. Oh. Du ødelagde ikke nogen af dem, der gjorde dig? Nej, den øverste virkede ikke. Så blev jeg nødt til at lægge på stykker, for at ligesom kunne komme ud. Jeg er ikke sikker på det den her vej, mand. Jeg tror, du bare TP til mig, hvis det er. TP. Jeg vil hellere lægge fingrene på at komme herop. Hør på det. Jeg tror bare, jeg trykker stille og roligt, du ved. Wow. Ja, man skal ikke tjekke mobilen samtidig, det er helt sikkert. Det fede er, jeg ligger og sover i en seng. Hvordan fanden er du med at stå der? What the fuck skete der? Sej, jeg skal tv'e dig hele tiden nu, så. Oh, fuck. Du kan ikke gøre det. Jeg har smadret den i mig selv. Ja, men indtil der, hvor du... Oh, fuck! Jeg bliver så bare spise golden apples, så jeg kan overleve der. Jo, vi skal ikke overleve med golden apples. Løj! Jeg er da dumt at suffocate. Nå, jeg bliver altså tage den herfra. Hvor er det henne nu? Du skal bare tage den helt, i gang. Det er helt herhenne. Mwow. Mwow. Sov. Du skal sove.
En cache, der var tør for swords. Nå, det var derfor, okay. Tænkte også, det var da sådan en no-code og god slat swords. Nå. Hvad kan den hedder på? Wow. Hvem har taget alle speed potions for sidst? Hey, nej! Au! Helt ærligt, hvad gik der ned på? Rail. Yay. Okay. Lad være med at røre mig, så kan være overlever. Nope. Hey, du døde. That didn't work. Jeg må have nogle... Åh, jeg sætter bare sengen på vejen ned. Åh, tænk hvis man kan klikke så hurtigt, man når at sove, inden man ryger ned. Det kan du ikke. Men det går meget også, ja. Lige hurtigt. Min tank! Okay, nu skal jeg lige tænke mig over. Oh. Det var jorden. Ja! Yeah. Jeg må have nogle flere senge. Okay, hvad skal jeg lige se? Jeg ved hvad jeg gør. Det skal man sikkert en af gangene, det er jeg helt sikker på. Eller ikke helt sikker på, det var mega fedt, hvis vi skulle det her. Nå, vi har løbet til at få sengen lund. Sejt. Hvad laver du med alle sengene? Hold kæft. Dammit. Hvad laver du? Pas din egen bigs. Jeg skal fjerne den der seng der. Åh, den plejede. Altså, du siger bare tyk. Alle sengene! Seriøst, mand. Du er fandme dyr i drift. Jeg ved ikke, hvor sengene blev af. De fjerner sig bare hurtigt. I pludselig så var de bare væk, eller? Jamen, jeg ved virkelig ikke, hvor... Der er jo ikke noget vand, altså. Seriøst, altså, vand i min rum? Jeg tror, efter du lød den her, så er rummet dehydreret. Jeg tror ikke, at vandet var simpelthen fantastisk. Efter alle de ærmels der. Seriøst, hvad laver du? Skal man derind? Åh, det kan være, man skal nå at sætte sig i en vogn, og så skal man... Bare en mulig konspirationsteori, jeg bare var på. Okay. Hvad laver du? Jamen, jeg ved sgu ikke, hvor jeg skal hen. Hvor har Ben en af vognene? Der er da ikke nogen vogn. Det er to vogne, det der. Nå, det er vogn. Så kunne ramme ind i den, ikke? Jamen, tyngdekraften virker ikke anderledes, sådan. Eller... noget. Seriøst? Jeg ramte næsten vandet. Jeg var røget ind i det. Jeg ramte den der, og så... Ja, hvis jeg stadig var i live efter at have ramt den, så havde jeg været nede i vandet. Det vil jeg komme frem til. Nej, du er det! Lul, når vi skal optage det her, ikke? Nej, lad det. Sorry. Hvad gjorde du? Lul, hvad gjorde du? Lul! Jeg kommer nok til det svært, det er rigtigt. Lul! Jeg troede, det var min sag. Ja! Hey, du snyder! Din... Da-da-da-da-da! Når jeg stikker på sådan, det er sådan, det fungerer! Da-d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 a! Åh, din snyder! Hvad taler du om? Jeg er hen ved skovarealet! Da-da-da-da! Okay, og så... Hey! Da, nu er jeg til at starte for ny på det. NEJ! Jeg skulle være blevet derude! Nej, bare lad mig gøre det. Jeg kan godt klare det her. Lul, du gør det ikke! Lul, du gør det ikke! Der er speed potions! Hey. Skal vi lige klare den, eller? Lul, inden du løber. Der er to eller! Oh, jeg er for syg, mand. Hey, hvad så, mand? Åh, vi spiser også cookies! Åh, nom. Au! Okay. Det er vi spørger. Du har taget det hele! Hvad så, fuld? Åh! Wow! Du, hvad? Au! Jeg har overlevet. Hvor? Du rammer sådan af hver gang. NEJ! Min seng mangler stadig. Hvordan kan det her være sandt? Okay, jeg kan godt det. Okay, ja! Nej, du gør ikke noget! Du gør ikke noget! Jeg lever! Okay. Skål dig simpelthen! Skål dig! Nej, jeg skal se mig i hver gang. Det er sådan, at gøre med det. God.
Hvorfor trykker du ikke bare op, så gør du det samme, skriver du det samme igen? Fordi det er meget sjovt, det der. Hey, der ligger cookies. Der er nogle cookies. Nej, jeg fik dem ikke. Jeg ved ikke, om der er nogle cookies. Ja, okay. Njau. Har du fået dig i varme, drenge? Nej! Cookie! Hvorfor så blev det med cookies? Da-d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 a. Åh, oh, det er fedt det her. Cookie. Åh, oh, der er cookie på hver level. Åh, det er faktisk fedt. Nu er jeg kommet længere op. Cookie! Oh. Nej! Det bliver bare ude. Åh, åh, åh. Okay, jeg har en vogn her. Hvis jeg... Okay. Jeg skal bare lige... Nej, den laver du ikke. Den laver du ikke. Den laver du ikke. Okay, lad os være realistiske. Nej! Nej! Jeg tænkte på, du skulle ikke have en sag. Jo, jeg har faktisk to. Damn it! Jeg var ikke godt nok på musen. Skal I sove? Åh, det var fedt, du lagde til at sove der. Men jeg så lige får tryk på den knap, hver gang du skulle løbe op. Gider du lægge dig til at sove? Læg dig nu til at sove. Du kan ikke sove i mig, for fanden. Jeg lægger helt færdig på den der. Det er så occupied. No! Men jeg lægger jo ikke på den. Bare sådan Sheldon, det er mit spot. Hvad? Nok Sheldon Cooper for the win. Er du klar for 3, 2 eller hvad? Ja, okay, det er også rigtigt. Cookie! Okay, tryk på den knap der. Okay, kom så. Vi er det. Oh, fuck. Shit. Ah! Nej, nej! Yes, okay, okay, der er ting, der... Jo. Au! Det er nej! Skål ah, yes! Hvorfor skal dem, der prøver at gøre noget ondt, altså være dem, der kommer til skade? Det giver ingen mening. Cookie. Cookie. Ja, yes, man. Det er nok den bedste side. Ellers kan vi finde dig at vente med. Kan det så ikke være til min fordel? Ja, det er også rigtigt. Når man faktisk måske ikke... Nej, ikke det! Nej! Ja, ja, det bliver godt, når du kommer ned igen. Og du også kommer op igen. Hvor? Jeg kunne se dig derhenne. Oh fuck. Er det ikke min dobbeltgænger, eller? Det kan du godt være. Nå, man skal nok være her omkring. Jeg forstår det virkelig ikke, altså tyngdekraft, ikke? Det virker nogle gange underligt. Ja, det hiver dig ned af hele tiden. Så giver den her shark versus plane meget mere mening. Det vil jeg sgu ikke sige. Nej! Nu er det overledet. Hvis jeg så havde druknet, hvad havde du så sagt? Så er jeg grint. Er jeg stadig kommet op her, eller skal man bare videre? Det var fordi der er et chest her. Tag det der ligger i chesten så. Jamen det var fordi... Nå, oh, yes! Nå, lul, du opdagede ikke chesten, var... Game over! Game over! Åh, oh, cookies. En båd. Åh! Oh, I'm on a boat! More boat! Boat! Arrows! Uah! Åh, oh, så sejler man op der. Det her bliver for fedt. Hvad? Wait a minute. Nose. Man kan jo ikke trække vejret derinde. Nej, det er sgu nok rigtigt, det er, fordi det er vand. Kan man overleve her, man op til? Nej, nej, overhovedet ikke. Lige på kanten, mand. Kæft, jeg er syg. Living on the edge, om man så må sige. Seriøst, hvor er der langt op, mand. Du skal tænke på, at jeg har en diamond. Ja. Nå, det, du har ikke nogen, har du? Vil du gribe den? Den kommer igennem vandfaldet med. Kom nu, båd!
No, no, no. Ud af båden! Abandon boat! Espen, du lå aldrig her. Hvor fanden blev en båd af? Jeg har lige sat en båd. Åh, der røg. Vent, den kommer sgu der. Ja, stille og roligt. No shit. Åh. Oh. Nå, okay, Mathias. Jeg surfer på bølgen blå, altså. Hvordan kjøb du op, egentlig? Nej, jeg tager en diamond til at hoppe, mand. Lul. Cookie. Geronimo! Var der kun en diamond op? Yay! Au. Nå, jeg tror, jeg skal ned efter en diamond. Wow. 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 Yes. Ja. Åh, diamond armor. Desværre, altså skyggerne er også ved at være lange, og vi er jo færdige med det her puzzle, men vi er jo... Jeg kan ikke se så meget. Diamond! Woo! Der skal der løbes. Der er nogen med her, jeg vil det ikke. Jeg bliver ved med at løbe den her vej nu. Prøv at kigge til højre, hvad der står. Game over! I'm coming for you! Du har en fucking diamond. Så kan du fucking lære det, du får aldrig. Du har nok ret, men jeg skulle nok have... Oh. Au. Lul. Ja. Nej. Kan så? Nej! Okay, kom nu, kan jeg godt. Nej, okay. Okay, kan jeg godt. Okay, det det var tæt på. Kæft, må det virke. Okay, men... Jeg troede, vi er færdige. Er vi færdige? Ja, så er der ikke, der står game over. Jo, men jeg skal ind i damaen. Vent på... Nå, undskyld, lort. Lad os så tælle damen sammen, hvem der fik flest her til sidst. Desværre. Jeg er ikke på serveren mere. Ja. Nå, kæft. Ah. Altså, Hjalte. Fugle, vi optager stadig. Ja, ja, giv mig lige et øjeblik. Det var også rigtigt. Ah. Jeg snakker ikke, det er lidt underligt. Har du husket at tage på mikrofonen? Hvad så? Hej. Hej. Hej! Hej! Og hvis du mener så Diablo? Diablo? Bum! Altså hvis jeg kan få lukket lul med, vil det være nice. Kan jeg få lukket lul med? Ja, du må tale med knægten. Er det Hjalte? Ja. Hjalte? Vi er der bedste, der bedste med det under middag! Ja! Ej, Jenny.